Det er altså sådan, det slutter for besejret af vores egen dobbeltgængere. Hvis vi bare havde et eller andet apparat, så kunne stoppe dem. Jeg ved det, jeg laver bare gas. Hans. Åh, 80'er musik er totalt 2002. Mor! Hej skat. Jeg har nogle rigtig gode billeder her. Ja, det er fint, mor. Prøv at se. Tada! Det er en meget flot posegødning, Candice. Hvad? Candice, du fik mig til at tabe mine billeder. Måske er det ikke for sent. Mor, du skal se det her. Jeg ved, jeg har gjort det her rigtig mange gange, men den her gang kan jeg sige med bombesikkerhed, at der er Phineas og Ferb-robotter i vores baghave. Ja, Candice, der er Phineas og Ferb-robotter i vores baghave.